Gerding siger, at det her er nødvendigt. I skal ud og ekspropriere de jorder i de her områder. Vil I gøre det? Nej, vi vil ikke ekspropriere, men vi vil gerne stille mulighederne foran, sådan at man faktisk som lodsejer har mulighed for at sige, her er der noget jord, det kan vi faktisk tage ud af produktionen, og det er også det, vi har parret på. Blandt andet med de 100.000, men også sådan set andre... Det er 100.000, og nu hører og jeg godt, jeg vil godt lige anholde, når du siger, Maria, at der ikke bliver brugt, kan man sige, andet end frivillige virkemidler. Altså hele området omkring, efterafgrøder eksempelvis, det er jo noget, vi stiller krav du siger, om. Det er jo noget af de virkemidler, som jo også er bragt i anvendelse. Så jeg holder lige fast. I har nået 0,2% af det samlede mål. Jeg tænker, hvis man skal tage et tal væk fra programmet i aften, så er det 0,2% har I nået. Siger du, at man uden ekspropriation, altså det, at myndighederne kommer og banker på og køber den her jord op, og dybest set ud at give landmændene ret meget valg i det, du siger, det kommer I ikke til at gøre det udelukket? Altså, vi kommer til at forfølge den politiske aftale, vi har lavet, og jeg har noteret mig, at kommunerne de i deres egne lokale klimaplaner allerede nu har identificeret omkring 60.000 hektar. Så siger jeg til kommunerne, jeg vil gerne lave en aftale med jer, så vi kan få hjulpet kommunerne til at få leveret på de 60.000, og så skal vi nok levere på resten, så vi kommer i mål med det, vi politiske aftale, altså 100.000 hektar. Sådan, og det skal foregå uden tvang og uden ekspropriation. Ja, men det er jo det, der er vores politiske ambition. Gør det. Alt det, man kan samarbejde med landbruget om, alt det, man kan samarbejde om, det skal man gøre. Men det haster nu. Havet står på randen af kollaps, og det er jo, fordi man har svigtet så længe. Det er jo, fordi man ikke har udvist rettidig omhu. Tænk, hvis man havde gjort det her i tide. Tænk, hvis man havde omstillet landbruget, mens tid stadig var. Tænk, hvis man ikke havde lavet en landbrugsaftale for bare få år siden sidst. Venstre stod i spidsen for en regering, hvor man gav landbruget lov til at øge sin forurening af havet. Tænk, hvis man i tide, som jo blandt andet, der må jeg sige, Søren, der presser I jo også på for at få lov til at forurene mere. Så man har svigtet, og derfor har man bragt os ud i en situation, hvor det skal gå så stærkt, og hvor 100.000 hektar ikke er nok. Alle er jo fortvivlet over den her situation. Vi bliver bare nødt til at være ærlige, og ikke vil hverken befolkningen, landbruget eller nogen som helst andre ind, at det her det kan ske bare ved nogle 600 millioner og 100.000 hektar. Det her er meget mere alvorligt, og det her det kræver så meget mere. Dorte, hvad vil du tænke, hvis myndighederne kommer og banker på og siger, at tiden er gået? Tiden er gået. Altså, jeg ville få frygtelig ondt i maven, men jeg ville håbe, de havde en ordentlig belæg for at sige det, og at de kom med en kombination, min virksomhed kunne bygges op omkring, og måske en erstatning. Altså, det ville da ikke være fedt, og det ville da ikke være et ønskescenarie. Fordi det er min virksomhed, det er mit levebrød, det er det, jeg lever under for. Gør det? Men det her det er jo også vigtigt at sige, det her er jo ikke at pege fingre af den enkelte landmænd. Landmænd har jo hele tiden gjort det, samfundet har bedt dem om. Der er jo blevet plantet efterafgrøder, man har lavet minivådområder herfra og til verdens ende. Det har bare ikke virket. De sidste 10 år har der ingen reduktion været i kvælstofudledningen, på trods af alt det, der er leveret fra landbruget. Så vi skal jo ikke blive ved med at bilde os ind af efterafgrøder og minivådområder og alverdens ting og sager kan løse noget som helst, for vi har faktisk ret stor empirisk dokumentation for, at det ikke virker. Så selvfølgelig bliver man nødt til os som samfund at tage hånd om det her problem og række hånden ud til landmændene og sørge for, at det her kommer til at ske. Du sagde det hos min kollega på TV2 i aften, du sagde det også, da vi startede før her. Ja. Du udelukker som Danmarks Miljøminister ingen midler. Nej, men det er, fordi det er min hovedopgave, at den katastrofe, vi nu taler om i dag, at den, vi vil faktisk enige om alle sammen, det er en katastrofe. Altså, den skal stoppes, og vi skal i den rigtige retning. Og derfor, jeg mener ikke, jeg beskriver jo rigtigt, der er en aftale, den skal vi selvfølgelig udmønte lojalt, men der er også en miljøgaranti i den aftale, som bliver aktiveret jo, politisk garanti, som bliver aktiveret, hvis ikke de nuværende redskaber er gode og effektive nok. Den er klar til at aktivere, og det betyder, så er det altså, hvad skal man sige, andre boller på suppen, så... Hvad vil det sige? Jamen, det kan betyde jo rigtig mange ting, men jeg er personligt meget tilhænger af at gå landskabsagtigt ind og sige, her har vi, lad os se, Vejlefjord, den har været meget omdiskuteret, Vejlefjord, der er et opland til Vejlefjord. Vi kan simpelthen regne ud, at der er cirka 118-120 tons for meget kvælstof i dag, der ryger ud fra markerne i oplandet til Vejle Å og de andre åer og ud i fjorden, og det dræber den fuldkommen. Og vi var ude selv på Vejlefjord, vi så det jo selv. Ja. Der er kun krabber og de der ulækre store søstjerner tilbage. Der er ikke nogen skrubber, ikke nogen rødspætter, ikke nogen torsk tilbage. Så derfor så kan vi sige, i det opland, det kan vi simpelthen kortlægge, og det har vi rigtig gode kort for, der skal man reducere med 120. Og hvis landmændene siger nej, Heunicke, hvad så? Jamen, så er det, jeg siger, så må vi jo tage de der andre metoder. Og hvad er de andre metoder? Det er jo tvangsmetoder. Sådan er det jo, det kan vi tvinge. Der er jo mange forskellige så muligheder. Så det er ekspropriation? Jamen, det er jo, bare for at sige, det er jo med penge. Lad os prøve at have en voksen samtale om det her, når vi nu er her en time sammen. Kom bare. Det er ekspropriation. Det kan det godt være. Jeg vil overhovedet ikke udelukke en ekspropriation eller andet. Så du vil ikke udelukke den? Nej, det vil jeg ikke. Som Danmarks miljøminister, men det vil du gerne, Jakob Jensen, som Danmarks fødevareminister. Jeg udelukker det. Jeg siger bare, det er ikke mit ønske, at vi skal ekspropriere. Du udelukker ikke ekspropriation. Vi skal ikke gå den vej, hvis vi kan gøre det ved du at lave. Du udelukkede lige før, Jakob Jensen.